Det er blevet sommer, og vi har altså fået fodbold, så snup en og gå ud og spil med den. Der er link i beskrivelsen. Hej sammen, og velkommen til en video på min kanal. Og i dag, der spiller vi noget, der hedder Strongman Simulator. Og vi er ikke super på strongman lige nu, vi er ret pind. Vi er sådan 10 ud af 10 pind lige i øjeblikket. Okay, jeg skal tage en 4. Hvad så? Grab feather. Jeg kan ikke engang tage fjeren Okay, skal jeg bare, skal jeg bare tage 4? Jeg kan ikke pull flere af det. Åh, jeg kan ikke engang løfte fjerne. Jeg er for slap til at løfte de fjer. Okay, jeg skal nok kun have en fjer, før det virker. Jeg har fanget. Jeg har fanget mig selv. Jeg skulle nok kun have taget en fjer. Jeg er fanget. Jeg kan ikke løbe videre, fordi jeg skal løbe over målstregen med en fjer. Jeg kommer til at tage 10 fjer. Det er et problem. Det er et problem. Hvordan, hvordan kommer jeg ud af det her? Åh oh, nej. Okay, nu prøver vi en gang mere. Vi prøver en gang mere. Den her gang tager vi en fjer. Sådan der. Vi har en fjer. Jeg er faldet. Jeg er faldet. Han er faldet. Han, han løber nu. Come on. Åh, oh, det går langsomt. Nøj, no, det går langsomt Come on, come on Det skal bare gå lidt hurtigere Og vi skal bare over Ta Tada Vi fik to et eller andet Og så skal vi tilbage igen Nu skal vi over til workout Ah, vi skal, vi skal lige træne lidt, ikke Så bliver vi lige lidt større og Det tror jeg er en rigtig god idé, hvis du spørger mig Lave squats Øh, uh, squats Okay, ja Hop for at slip Nå no. Okay, det skal vi så ikke Jeg skal lige lave squats igen Squats Klik to workout Okay, Klik Og oh, jeg har ikke nok energi nu Og sådan her Ja Ja der, der er trænes Der er trænes Kom så Hop hey. hey Hey Sådan der Prøv lige at se så får jeg vægt Og så, mister jeg så energi ikke? Så nu har jeg ikke nok energi Så hopper vi lige ikke? Fordi nu har jeg ikke nok energi Hvordan får jeg så mere energi Er der nogen der ved det Kan jeg restituere et eller andet sted Eller sker det automatisk Eller hvordan Der er mange spørgsmål lige i øjeblikket Men prøv lige at se Nu vil det er lidt større ikke? Kan vi skal prøve at tage en fire mere Oh, but let's see Og oh, ja, yeah, okay Drop ice, oh, det var ikke mening, det var ikke mening Men nu er vi mega gode jo Vi tager en fjerde, vi løber bare af. Vi løber bare af nu Altså, der er en problem her Bum Og oh, så får vi energi Vi får energi Okay, hvad er der så det her? En rubber duck. Kan jeg løfte den? Ja, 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 det kan jeg også sagtens Det kan jeg også sagtens Bum 32 Okay, så er vi der Toilet Et toilet Kan jeg løfte et toilet? Åh oh, Ja Nej Nej, det kan jeg ikke. Det, det kan jeg bare ikke. Ja, nej, det er det nej. Det er nej. Hvordan, hvordan kommer jeg af mit drop med at droppe dem der? Okay. Det er rigtigt, så kommer man til flere. Hvis jeg nu har to, kan jeg løfte to? Det kan jeg godt. Kan jeg løfte tre? Jeg skal også kunne løfte tre, ikke? Det skal man kunne. Det er obligatorisk. Han kan løfte... Åh, det, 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 det er så lang tid. Come on. Du kan... Ja, det, det kan godt stå. Og oh, nej, hvis jeg går fra side til side. Ja, hvis jeg... Okay, ham, det, han, han har både fire over og alt muligt. Come on. Fra side til side. Jeg kan gøre det. Ja. Yeah. Nej, okay, de skal også over. De skal over modstreng. Come on. Det, det, ligger bare hovedet først ned. Sådan der. 138. Det er mega godt. Okay, så lad os prøve at tage en hel masse fjer. Nu tager vi rigtig mange fjer, ikke? Sådan der. Ja, yeah, ja, yeah, det kan vi sagtens. Easy. Det er easy der. Bum. Okay, 150 har vi nu ikke. Så nu kan vi arbejde igen. Nu kan vi work out igen. Så du squats. Så er det squats. Hop. Hey, hop. Hey, ja, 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 det er godt det her Work out. ja yeah. Så arbejder, og oh, vi har ikke mere Det var det, det var, det var ligesom dyrt. Det bliver også dyre og dyre, ser du som om. Men nu, har, nu er vi lidt større, ikke? Så kan man vel også købe... Og der er alt muligt for lang tid for spillet og alt muligt, ikke? Vi kan også købe... Der er et eller andet herovre. Man må kunne købe ting herovre. Er, er det pets herovre? Og hvad er det her så? Ah, det er, ro, det er, ting for Robux. Okay, men jeg kan rulle et pet for 25. Jeg har ikke engang 25. Jeg har 23. Dammit. Så er der gamepasses her, okay? Så er der boosters. Og så er der energi. Hvor du er, det, jeg tænker, vi køber dobbelt energi. Det lyder som noget jeg godt kunne tænke mig Dobbelt energi 10 gange workout speed Ja tak øh, Ja tak Og så er der dobbelt speed her ikke? Det koster 700 For dobbelt speed Men jeg tror også det er fordi Normalt så er dobbelt speed jo mega billigt ikke? Men det er jo fordi Altså i det her ikke? Der er dobbelt speed jo mega godt Fordi så løber du hurtigere med det her Så det er også lidt snydt hvis, man, hvis dobbelt speed var så øh, Altså hvis det, hvis det koster mega lidt ikke? Men nu tager vi altså To Robert Dogs her Boom Prøv lige at se det her Next Move dumpster to next area To get next area Grab dumpster Åh oh, ja nej det, jeg, jeg har ikke engang lyst til at prøve At og, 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 Hvad hedder det At tage den der Det kan man ikke det, det tror jeg ikke på man kan Prøv at se Jeg, kan, jeg tror ikke engang jeg kan tage et toilet Vi tager lige to Tre af dem her ikke? Vi tager tre af dem her Så går vi lige derud af Bum. Sådan der Plus 64 vi, får, vi har 300 lige nu Vi har 300 Okay så lad os prøve at købe et pet Og så lad os se hvad sker Øhm uh, Vi fik en anden Vi fik en anden Den der det er super. Super du. Åh. Oh. Toiletbørste. Okay. Hvor mange pets skal vi have på? Lad os lige prøve at tjekke. Vi kan have to pets på. Så det passer meget godt. Vi har fået den her plus 2 energi. Og den her, den er plus 3 energi. Okay, så nu har vi fået to pets. Altså, hvis vi bare lige laver nogle squats. Åh, oh, bror, så hård. Ej, hvor sindssygt. Jeg spammede den bare. Det er godt nok hurtigt. Okay, men nu skal vi Okay, kan vi løbe til toilet? Kom her. Toilet. Jeg tager, Jeg tager toilet. Nej, den er stok i alle mulige andre toiletter. Yes. Weep, weep, Ja tak, sådan der Okay, det er, faktisk, det er faktisk, godt Kan jeg tage to toiletter. En, to To toiletter. Yes, jeg kan Jeg kan tage to toiletter. Det går meget, meget langsomt Men jeg kan godt De skal bare over målstrengen Come on Come on 400 gange 2 vi har nu 1200 energi Så skal der bare spammes, ikke? Så gør man sådan her Brrr, Bam, bam Alt hvad jeg kan Sådan der Bum Nu er vi stærke Prøv lige at se, vi er mega stærke nu Vi er mega stærke Toilet og toilet mere Toilet mere Toilet mere Okay Er det for mange? Åh oh, det er mega mange toiletter mere Jeg kan godt gøre det What? Prøv lige se det der Okay jeg spammer bare toiletterne Jeg spammer alt hvad jeg kan Okay jeg kan ikke engang have flere af dem her Og jeg kan stadig bære dem Ja det, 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 det går Ej Ej Come on Yes What? 4.000 har vi nu 4.000 Okay så skal vi godt nok Så skal der lave squats Spam squats Squats Jeg bliver buff Prøv lige se mig Jeg bliver mega buff lige nu sådan der Okay, sådan der Så har vi, nu er vi ret buff Åh oh, ja, okay, så skal vi prøve nu at se Om vi faktisk godt kan tage den her til næste område Grab dumpster Bum Øh, uh, åh oh, ja yeah. Vent, er det ikke en anden vej? Move dumpster, jeg skal have den den her vej Okay, så tager vi den her vej Den kan ikke engang komme ind Den kan ikke komme ind ad hullet Hvad så? Hvad gør jeg? Øh, uh, drop Vent, har jeg snydt systemet? Jeg synes, jeg er kommet ind til næste sted, og det er meningen. Nå, move domster. Ah, jeg forstår. Det er fordi, jeg skal, jo, jeg skal jo flytte den, så jeg kan komme ind til næste sted. Ah, jeg troede, jeg skulle, jeg skulle flytte den et eller andet sted hen, for... Men okay, den skal bare væk, så jeg kan komme derind. Og det har jeg nu gjort. Sådan der... Okay, hvad er det her for en... Det er sådan en medicine ball. De plejer at være mega tunge. Det er ikke sådan en badebold. De plejer faktisk at være ret tunge, sådan nogle her. dem kan vi også ret let tage. Gæt også på, vi kan tage tre af dem. Det kan vi også sagtens. Tre styks. Bum. Okay, og hvad så herinde? Og der er en, der danser helt sikkert. Kettlebell. Ja, ja, kan vi godt til 3 Kan vi godt til træning, ikke? Kan vi godt, den kan vi sejse til, vi til, tre, vi til tre. Altså, tre. okay, det er, måske, det er måske ikke så let, men come on. Come on, sådan der. Og 800. Så er der workout. Så er der workout her. Vi har 4.000 her. Så skal der bare arbejdes. Woop, woop. Vi skal op på 1.000 øh, der. Og sådan der. Yes. Så har vi nu fået en hel masse arbejde. Hvad det her? Proteinshaker Hvorfor skulle den lige pludselig være Okay, det tager vi mange af Det tager vi rigtig mange af Vi skal have rigtig mange protein shakers Okay, hvad nu hvis jeg har ret mange protein shakers Og så også sådan en her ja, ja, og flere af dem her Tre af dem her Okay, det, er det, her en god idé? Okay, jeg ved ikke om det var noget Okay, det kan vi godt, det kan vi godt Hvor meget får vi? Øh, uh, fuck over her Åh, oh, hvad? Åh, oh, hvad er det godt Det er virkelig godt jo Okay, så lad os også prøve at tage Åh, oh, han løft han, han Det er også en meget mærkelig måde at tage vægte på, ikke? Det er ikke sådan Okay, vi tager to kan vi sagtens? Kan vi sagtens? Der er tre. Vi er fire. Okay, vi har taget fire. Og vi, har taget, vi har taget fire. 1000 Og hvad så er det her? Det er sådan et dæk. Det er et dæk. Vi skal lige tjekke. Kan vi hovedet til det dæk? Ja, ja, vi går til det dæk. Vi kan tage to mere. Tre dæk. Okay, det var ikke mig det der. Flere fjern din dæk. Jeg kan ikke bevæge mig. Bevæge. Jeg kan ikke bevæge mig. Han, er. han kan ikke engang tage sin egen dæk. Sådan der. Okay, godt nok. Så er det mig. Okay, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke tage tre dæk. To dæk. Hvor... Der er en stok. Okay, sådan der. Yes, okay det kan jeg ikke, jeg kan kun tage et dæk Jeg kan kun tage et dæk. okay det kan jeg så også tage ret lidt. Jeg ved ikke hvorfor jeg ikke kunne tage det ene dæk der Okay må du være det er fint Vi har lige nu 11.000 her, så kan vi nok købe et bedre padding. Så tænker jeg at vi kører bum En shaker Og kører vi endnu en En kettlebell, sådan der, ja Så tænker jeg så siger vi, øh, den her den har 3 energi ikke? Og den her den har 5 energi Ja, og vi kan sælge dem Bum, og den her dog her uh, Så tager vi den her på i stedet for den her, og sælger den, den har 2 energi, den her den har 10 energi Sådan, okay 10 energi Så skal vi måske også lige arbejde lidt Vi skal også lige work out, hvad er forskel på at jeg tager den her Den her, den her, det tror jeg er det samme Vi, vi spammer vi spammer Fordi vi skal virkelig arbejde nu Der skal arbejde for føden bum jeg har 119 i vægt Og ja, jeg er da buff Jeg har lige taget blusen af Så nu kan man se min arme, det, det er obligatorisk Det skal man gøre, det skal man gøre Next world jeg skal, jeg skal fjerne den her proteinbar for at komme ind til næste område Okay, proteinbar Bum ja, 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 han kan godt Det kan han sagtens Det var da et intet problem Jeg er en strong noob nu Jeg er en strong noob Hvor mange verdener er der? Åh, oh, der er et eller andet verden derovre Det glæder jeg mig til Okay, grab fries Vi skal nu Okay, er det ikke lidt uh, Ja, det er et problem det her det er et, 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 et lille problem i øjeblikket. Jeg kan ikke engang bevæge den her. Godt, vi skal måske tilbage ind til det andet sted. Jeg var måske lidt for hurtig jeg kunne bevæge den der, ikke? Men det betød åbenbart ikke, at jeg kunne... Øh... Ja, det, det er lidt uheldigt. Det er lidt uheldigt. Brrr, vi tager rigtig mange af dem her. Vi tager rigtig mange af de her. Prøv lige at se, hvor let er der. Prøv lige at se, hvor let er der. Bum. 5.000. Okay, prøv jeg skal vi prøve at tage alle sammen. Vi tager fuld af dem her, ikke? De er også ret lette. Sådan der. Man kan have seks af hver item, ser ud som om. Så tager vi alle sammen af dem her. Stadig okay. Tager vi alle sammen af dem her jeg er stadig okay Nej vent Hvor er mine protein -tjekkers? De står der stadig Men jeg ved ikke hvor de er Okay jeg ved ikke om mine protein forsvandt Måske det er, fordi vi havde for mange ting Okay så der er måske også Åh oh, nej De er under jorden De er under jorden Jeg er stuck Okay vi, fjerter. vi fjerner dem det var lidt et problem De var stok under jorden Jeg havde for mange ting sikkert Okay, så det vi gør Det er at vi lige hurtigt laver lidt squats Vi skal lige have lidt mere, lidt mere styrke på Sådan der Så nu skal vi tjekke Uh, hvor mange af dem her kan jeg tage? Kan jeg tage 3? Kan jeg tage 4? Han kan tage 4. 4, 5, 6. Vi tager alle 6. Vi tager alle 6. Kom on Ja! Yeah. Stærk mand! Og uh. bum 9.000. Nu burde vi, hvis vi går her og lige træner lidt, så burde vi måske faktisk kunne. Uh, Hvad er det her for nogle ting? Det er, alt, det er mad nu. Nu skal jeg løfte mad åbenbart. Ligesom mærke. Sådan der. Hvis jeg får kølet, så er det fordi, at jeg har på det er lidt Eller jeg mener mere, hvis, hvis, I kunne høre mig, at jeg er kølet, Så er det fordi, jeg har pollenallergi. Vi kan løfte lidt. Kom Jeg skal have min pomfritter i mål. Altså, det der, det der, det der nummer et Pro, øh, ting, jeg skal Nej. Nej, okay, det går meget langsomt. Det går meget langsomt. Oh. What? Var der lige vindpust, eller hvad sker der? Var der et vindpust? Ja. Det ser ud som om, at man skal bare... Jeg ved ikke, hvorfor det lige pludselig virkede lidt bedre end andre. Nej. Ja. Den anden vej her Come on, du kan godt Hør 6.000 Okay, 6.000 det, er, det, er, det er fint nok Det er ikke det bedste, men det er fint nok Og du hvad, jeg tænker, at vi kører den, der hedder Dobbelt energi i 30 minutter Dobbelt energi i 30 minutter Så kører vi lidt bum sådan der Og Jeg har som om, at der er en eller anden form for Kode, jeg kunne have skrevet, så jeg fik dobbelt energi Det tror jeg lidt, der er Okay, hvis vi prøver den her Hvad fik jeg så? Åh, så fik jeg 5 minutter energi Okay, det er fint nok Hvad så, hvis jeg skriver 5000 øh, uh, likes her Så fik jeg 5 minutter mere Okay, ja yeah. Det uh, havde jeg måske uh, godt kunne ville have inden Og oh, jeg har ikke mere Hvad Jeg hedder Nud Jeg hedder Nud Undskyld, hvem har kaldt mig Nud Jeg hedder Nud lige nu Jeg er ikke nogen noob mere, nu er jeg Nud Jeg synes ikke, min arm er Nud Altså, jeg, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, jeg er ret buff i øjeblikket. Der er ikke nogen her, der kan kalde mig nud Jeg svæver. Jeg, jeg svæver. Der er et problem. Der er et problem. Jeg svæver lige nu. Jeg, jeg, hænger mig i den øverste Okay, det er et lille problem Sådan der Ja Okay, vi er nødt til, at, vi vil lige have fire De skal lige vælte Okay, og så den der Sådan der Ja, okay, vi tager bare fem, ikke? Fordi det, det er fint nok 15.000 Okay, det er vildt Vi tager en, så skal man lige hive den lidt væk, Så tager man en mere Ah, jeg tror, det er det, man skal Man skal hive dem lidt væk Fordi ellers så hænger jeg bare i den øverste De alt for lille Og sådan der Så jeg tror faktisk godt, at vi kan tage seks Sådan der Ja, vi kan godt tage seks Selvfølgelig kan vi det Sådan der Bum 34.000 Okay, men det er også fordi vi får dobbelt energi Det er rigtigt, vi får dobbelt energi Det er mega fedt uh, Energi her Så vi bare, så laver vi lige nogle af dem her, ikke? Vi laver nogle af dem her Vi spammer alt, hvad vi kan Og vi får meget nu Vi får virkelig meget nu Fordi vi har virkelig meget energi Nu skal jeg bevæge den på en frit Den på en frit bakke Det er ikke den, skal, den skal bevæges Come on Okay, tærte Kan tage en tærte Det kan vi ikke Eller vi kan måske Men det, det tager lang tid Den her kan Uh, oh, prøv lige Prøv lige at se det der der får vi 12.000 for en 12.000 for en Kan jeg tage to? Kan han tage to? Ja, han kan tage to Han kan tage to Ingen troede på ham, men han kunne tage to 36.000 Vi kan stadig tage to, ikke? Så nu tager vi bare to hele tiden Nu tager vi bare to af dem her virkelig meget Så kan du også være, at vi faktisk kan købe øh, Nogle flere pets Nogle bedre pets Det kunne faktisk også være 108.000 har vi nu Vil du hvad? Vi ruller altså nogle pets her Vi ruller nogle, vi ruller nogle rigtig mange pets Sådan der vi bruger al vores penge på.. Vi bruger al vores penge på det her, fordi man kan jo faktisk øh.. Oh! Okay, yes! Man kan.. Oh! Man kan få øh, Hvad hedder det? Man kan sådan sætte dem sammen, ser det ud som om. Okay, vi skal bare spame den her. Come on! Vi spamer alt hvad vi kan. Vi ved ikke hvad vi får vel? Okay, vi har ikke flere. Og oh, vi har ikke flere.. Vi har ikke mere plads til pets. Hvis jeg trykker på den Kombiner! Den giver 50 energi! 100 energi! Okay, så er der den her. 50 energi. 8 50 Okay, sådan der. Og den giver også 100. What? Uh, så sælger vi da i hvert fald den her. Og den her sælger vi da i hvert fald også. Så har vi... Okay, den giver 25 energi. 100. Jeg købte med den der. Den giver også 100 energi. De giver alle sammen 100 dem her. Og den der giver kun 50. Okay, ved du hvad? Det er fint nok. Nu har vi to på, som er rigtig gode. Jeg er lidt usikker på, hvad de gør. Uh, vi får plus energi. Men hvad, hvad, menes med energi? Jeg er lidt i tvivl. Vi, vi træner i hvert fald lige lidt her. Og oh, sådan der. Nu har vi 281 af et eller andet. Hvad så er det her? Sushi. Ja, ja, vi skal have sushi. Helt klart sushi. Bum. Den kan vi godt tage. Tre sushi. Kan vi også sagtens tage. Okay, hvor meget får vi for de her tre sushi her? Så får vi 27.000. Okay. Hvad så med det her? Det må være den letteste, ikke? Vi tager, vi tager alle sammen den her. Ja, ja, det er let jo. Og så tager vi to af dem her også. To af dem her også. Åh ja, det kan vi sagtens. What? Okay, det er jo for sindssygt godt det her. Okay, nu går vi over til noget større. Vi går over til noget større. Tager vi en pie. Uh, det kan vi godt. Det kan vi godt. Vi kan godt tage en pie her. Hvor meget får vi der? 16.000 Det er heller ikke super meget Kan vi tage to? Bum, bum Ja Uh, det kan vi også Det kan vi også Og hvad får vi? Hvad får vi? 16.000 Ja, det, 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 tror jeg, jeg havde gættet Hvad er så med den her? Hvad står der der? Hvad betyder teleport til next area? 1.000 Okay, jeg skal have 1.000 styrke for at teleportere til næste område Okay, lad os lige tage en kylling Vores kylling skal hele vejen herover. Hvad får vi? 20.000 Okay, øh, uh... Det er fint nok, ikke? Det er fint nok. Det er ikke sådan det bedste. Jeg er en weakling. Jeg er lige gået op fra noodle til weakling. Ham der, er fitness. Skal vi slås? Vil du slås eller hvad? Altså, jeg er, jeg er meget bedre end dig. Okay, det er lidt, det er lidt noget, vi gider ikke være en weakling, vel? Det er lidt, det er lidt, altså, det er, det er ikke super sejt at være en weakling. Så vi skal, nu er jeg skinny. Hvad mener du med skinny? Jeg skulle sgu da mega buff. Hvad er det, der får noget? Jeg er overhovedet ikke skinny lige nu. Men ved du hvad, vi skal træne videre. Vi skal træne videre Hvad sker der her hvis vi kommer op på 400 Åh, oh, skinny ripped Okay så nu er vi skinny men vi, vi, er stadig stærke Vi er stærke og tynde Det er fint Okay så nu, nu har den bare Prøv lige at se det her Kan en skinny ripped person bære sådan en stor kylling Det tror jeg nok ikke vel Det er ligesom bare fordi jeg er mega stærk Jeg forstår slet ikke hvad det er de snakker om Jeg er så forvirret Okay hvad, hvad for en er bedst Hvad hvis vi tager Kan vi tage alle seks af dem her Ja yeah, ja Og vi kun er fire og okay, det vi kan kun have fire, de er også ret store der, ikke? Det ser faktisk ud som om, det næsten er bedst at tage alle dem her. Fordi de her, de er jo virkelig, øh, de giver meget, og der kan man have fire per. Det tror jeg faktisk er det bedste at gøre. Jeg ved ikke, om vi faktisk snart skal til at smutte ind til det næste område. Vi kan, vi, kan nok godt fjerne den her. Det ser ud som om, man kan godt fjerne dem her lidt, men så kan man ikke tage de der ting, der er derinde. Okay, vi kan fjerne den, ja. Sådan der. Og så lad os prøve at gå ind til det næste område. Og så tror jeg, jeg har fundet ud af, at det er det mindste, der er herover, Og så bliver det større. Det havde jeg sikkert alle sammen fundet ud af. Ja, vi kan tage Åh oh, ja. Og andre gerne Massive chunker. Massive chunker. Chonger, donker. Det er fint. Det er fint. Det skal vi også være, ikke? Vi tager tre. Vi tager tre, ikke? Vi tager tre. Vi har 200.000 her. Hvor meget frikker for dem? 300.000 har vi nu. What? Det er jo virkelig godt. Så tager vi alt, hvad vi kan. Og vi har to dem alle sammen. Så når vi tager, alt, hvad vi kan. Vi har tre. Okay, vi kan kun have tre. Det er fair nok. Det er fair nok. Så det er det. Og oh, han bærer også dem der. Okay, det er for sindssygt det her. Er det er om, der er... Der er kun det der sted og et mere Og det ser ud som om det der det er sådan noget coming soon agtigt noget Så jeg tror faktisk vi er ret tæt på at have klaret Eller i hvert fald være, være tæt på øh... Okay lad os lige prøve at gå her Og så lad os lige træne lidt Lad os lige træne lidt Han er, ham der, han er big chonker Han er big chonker Nu er vi ripped Vi er ikke skinny mere Vi er bare ripped Det er så godt Prøv at se hvor langsomt han træner Altså prøv at se hvor hurtigt jeg, er, jeg træner Jeg burde da være mega stor med den hastighed jeg træner i det er, måske skal man måske tænke over, at det ikke... Oh, strong ripped. Ja, okay, nu, nu begynder vi at, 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 at hede noget, der faktisk er godt. Nu begynder vi at hive noget Han hedder heavyweight ham der Big chunker Vi er stadig strong ripped Come on Hvad bliver vi snart Nu kommer jeg på 500 Fitness Nu er vi fitness Det er mega godt Vi er fitness nu Vi må kunne tage alt muligt godt Vi må kunne tage Okay ved du hvad, det næste er Det er nok vi skal tage en masse... Vi skal have en masse pets Det tror jeg er lidt af det vi skal Så vi vi gøre sådan her Strong fitness nu Nu er vi strong fitness Okay nu kan vi ikke have mere vel Sådan der nu... Okay nu går vi over til den her Easy Vi tager alle sammen Prrr. Vi kan have tre af dem Vi kan have tre af dem Okay, det, det, er stadig lidt svært, Det er stadig lidt svært. Men 94.000. Skal vi prøve at tage den her? Hvad er det her billardbord? Pooltable? Ja, yeah, ja, yeah, yeah, Den kan vi også godt tage. Men hvor meget giver den? Hvor meget giver den? Den giver... Åh, oh, det var ikke super meget. Kan vi tage to af dem? 1, 2, 3. Okay, vi kender tre. Øh... Øh... ja... Det kan vi. Det kan vi. Det er altid godt. Det er altid godt at vide, man kan. Det er altid godt at vide, man kan. Vi bliver bare ved. Det er mærkeligt, bolden ikke falder, hvis jeg skal være helt ærlig. 200.000. Okay, kan jeg bære en af dem her? Kan jeg tage en af dem her? Arcade table Åh oh, Ja Ja Det er ja Det er et ja, for det kan jeg godt Come on Jeg skal bare ind til finish line Jeg skal bare ind til finish line Øh Sådan der, 40.000 Okay, det er lidt dårligt Det er måske lidt dårligt Men jeg tænker, at vi prøver at se pet shop her, ikke? Så får vi rare at der er forskel på de her to steder her? Det ser ikke ud som der Lad os prøve at købe nogle af dem her Lad os bare prøve at købe for Rigtig mange penge Prøv at købe for for i hvert fald nogle penge Sådan der, der var en der Og vi kører lige lidt mere, vi kører lidt mere, så vi kan, så vi kan sådan kombinere dem Så hvis jeg gør sådan her, så siger vi Den er 250.000 Den her, fem har vi Jeg har fem af den her, så vi skal bare lige have en mere af dem uh, Sådan der, det var den, huh, det var den og okay, så kører vi Så kombinerer vi 6 af dem her, og så 200 et eller andet en equip, equip og så har vi den her, den giver 240 Her Og den giver 250, men hvad? Den giver 250, en af dem her så skal vi have nok, så vi kan kombinere dem Vi vi bare har to mere af de der 8 balls To mere af de der, oh, fik vi også den der En, to, sådan der, sådan der Så nu kan vi kombinere dem her 500, okay, vi har to af dem her på Det skal vi overhovedet ikke have, det skal vi overhovedet ikke have Vi har den her, 500 Equip, så er der den der 800, så er der den der 200 Okay, så vi har en på 500 og en på 800 Ja, yeah. okay, så sælger vi lige alle de andre Vi sælger lige alt det andet her Den der skal vi ikke sælge 500 og 800 her der må vi da, vi må da kunne et eller andet. Vi må kunne noget. Så træner vi også lige her. Træner vi lige al vores uh, til sidst her. Jeg ved ikke helt, hvad de gør. Det gør det, at vi får plus energi hver gang eller et eller andet. Fordi jeg synes ikke, der sker så meget godt. Nu er vi massive. Se nu, nu starter vi. Og oh, han er thick. nu er vi massive. Ej, hvor godt. Ej, hvor godt. Okay, så vi tager den her. Sådan her. Okay, ham der, han er måske big chunker. Han er lidt større end mig. Det er okay. Det er fint What? What? Okay, det er vildt. Det er vildt Okay, der er lidt for meget af alt muligt her Kan du ikke lige styre dine egne ting? Vores tråd er lidt Okay, vi tager det hele sammen Vi tager det hele sammen, det er fint Jeg ved ikke, hvad der er mit og hvad der er hans Han hjalp mig måske lidt, jeg ved det ikke Jeg ved det ikke Nu, kan vi... nu burde vi også kunne tage lidt mere af den her, ikke? Okay, men det er ikke meget Det er ikke meget, vi kan stadig tage lidt Han er hurtigere end mig her der Åh oh, nej Okay, vi fik i hvert fald den her Hvad nu hvis vi tager fuld af dem her, ikke? Og fuld af dem her Sådan der Oh ja, det kan vi også godt. Se, nu begynder vi også at se lidt sej ud, ikke? Men jeg føler folk der er her, de er lidt større end mig. De er alle sammen lidt større end mig Vi har 500.000 Okay, vi skal, bare, vi skal bare træne nu Der skal trænes virkelig meget nu Sådan der, nu er vi blevet heavyweight Prøv lige se Vi er mega store nu Vi er mega grønne. Prøv lige se, den her den er ikke noget problem jo Det er jo intet problem Sådan der Nu kan vi må, måske tage to af dem Skal prøve at tage to af dem Sådan der Og ja, Okay, det er måske, det er måske også lidt svært lige i øjeblikket Det er måske også noget, der, der er struck. jeg lidt Jeg med Men den her, hvad er det her overhovedet? Hvad er det her? Basketball Oh, det er sådan en der, de der spilleting Okay, den kan vi også godt tage Men jeg tror faktisk, at det er bedre at tage de små øh, Mange af de små, end at tage en af de store Og hvad er det der? Hvad er det der? Okay, det skal vi også, det skal vi også Vi tager alle dem, vi kan her, ikke? Tager vi alle dem, vi kan her Så tager vi alle dem, vi kan her Så tror jeg ikke, vi kan bære meget mere Det er også, det er også meget, ikke? Det vil jeg også selv sige, det vil jeg kategorisere her Så meget Det vil jeg helt klart 500.000 igen Og oh, hvad? Det er jo mega Så tager vi tre af dem her Så skal vi bare tage tre af dem her også og tre dem her også Så ser det der, Så er det der Virkelig meget lige øjeblikket Så får vi 500.000 næsten hver gang Hvad får vi? Okay vi får 300.000 for dem her Okay Heavyweight er vi lige nu Hvorfor er han der er så stor? Vent hvad er vi nu? Vi er gamerbot Gamerbot Okay det ved jeg ikke helt hvad det betyder Men øh, Helt sikkert hvis det er godt Så, så er det godt Og det, det, er jo, det, er jo, godt kan man sige Come on Vi er næsten op på 900 Skal vi lige prøve at komme op på 1000 Det kunne være lidt tæt at komme op på 1000 Nu er jeg weak med Hvad? Jeg er gået bagud. Nu er jeg weak man. Jeg er en svag mand. What? Betyder det et eller andet, jeg ikke ved? Fordi så vil jeg da hellere være, så vil jeg da hellere være, øh, nu, nej, jeg ved det ikke, jeg ved det ikke, okay, jeg vil hellere være, jeg vil hellere være thick, Jamen, vi, vi, er da ret gode lige nu, ikke, vi er da ret gode, ikke, bum, tager vi den her, hvad nu hvis jeg tager fuld af dem her, lad os lige prøve, bum, kan jeg kun have to, nej, jeg kan have tre, okay, men det er også lidt, det er også lidt tungt lige i det er også lidt smut tungt, men det er fint nok, det er okay nu, Og jeg tror måske Kan vi nu komme op på øh, På 100.000 Åh nej det tror jeg ikke Jeg tror desværre ikke Åh men det er tæt Det er virkelig tæt Det er mega tæt Jo Jo 1.000 Nu er jeg strunk Nu er jeg strunk Jeg er strunk Og det vil sige Strunk Nu prøver vi at gå videre ind her Vi løfter den her kæde ting Yes Nej Det er et nej det gør vi ikke. Det var en joke. Vi løfter ikke den her kade ting. Vi skal ikke ind til næste sted. Og nu har vi alle som der ikke? Og så tager vi også tre af dem her. Okay, det er måske lidt. Oh, det kan vi godt. Jeg kan bære det der, men jeg kan ikke bære den der. Okay, jeg ved ikke helt, hvad der jeg ved ikke, hvad der er bedst hvad... kan, vi bære... kan vi bære tre af dem her? Oh, det kan vi også. Det kan vi også. Vi kan også bære tre af dem her. Jeg ved. Oh, vi har over 1 million her. Vi har over en million. Hvad får vi så? Okay, det er godt det her jeg tænker, hvad nu hvis jeg bærer tre af dem her og tre af dem her? Øh uh... Okay, det ved jeg ikke helt om jeg Åh, oh, det kan vi også Det kan Nej, vi har kun, vi kun to de der basketball Okay, vi mangler lige en af de der basketball ting der Men altså, nu må vi da kunne et eller andet Ved du hvad? Jeg tænker, at vi faktisk lige går her Og så squatter vi lige lidt Men jeg er blevet til strokus Jeg er blevet til strokus Jeg er super strokus Jeg ved ikke, om det betyder noget Hvad, er strokus? Jeg er i hvert fald stærk Small chunker Jeg er blevet small chunker Chonker, det er rigtig godt det her, det er rigtig godt Okay, kan jeg nu bære den? Come on, jeg må kunne være den nu, ikke? Oh, yes, nej. nej Nej, nej, nej Nej, det kan jeg godt nok ikke Vi prøver at tage alt Vi prøver at tage alt, der er her Alt, der er herinde Tre af den her Oh ja Ja Tre af den her Come on Han kan gøre det Og en, to, tre af den her Jeg bærer helt, jeg bærer alt, man kan bære Jeg bærer alt, der kan bæres Men Oh, men jeg kan ikke bære den der hvad, hvordan, hvordan, hænger de sammen? Er der nogen, der gider at, at svare på, hvordan det på nogen måde hænger sammen? Vi bærer tre af dem her. Tre af dem her. Det er vildt. Okay, altså så meget. Og så kan jeg ikke bære den der store en. Det, er, det, det, det er lidt tændsygt. Kom on. Jeg kan ikke engang se noget. Jeg kan ikke se noget, men vi bærer det nu. Det hele herover, Og så får vi nok også over en million igen, ikke? Kom on. Yes, over en million. Åh, oh, nu er jeg blevet til big chunker. Jeg er blevet til big chunker. Ej, hvor godt. Og nu er jeg strong chunker. Me strong chunker. Den løfter lidt. Ja. ja, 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 Han er ude. Han er videre, så er det. Han er videre. Yes. Gulderød. Så nu kommer vi ind til noget af det, der giver mening. Gulderød. Den kan også, den kan også løftes. Det er ikke super du godt, vel? Men den kan løftes. Er det her det sidste sted? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det næste sted, det er det sidste sted. og så kommer to gulderødder, og allerede der, ikke? Så er det altså op og bakke. Huh. Man skulle tro, det var op og bakke. Det er bare lige ud, men det, huh, det føles op og bakke, der. Okay, men jeg tror, ved I hvad? Jeg tror faktisk, at jeg vil slutte videoen af her. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, må jeg så meget gerne smide et like og subscribe til min kanal. Og så er der altså ikke at sige, inden vi ses i næste video. Hej.